Hej og velkommen til Teen Fashion Jeans Guide. Mit navn er Mathias, og i den her video vil jeg gennemgå vores forskellige jeansmodeller, så du kan finde en rigtig model til din søn. Kig med her. Her der står jeg med den første model, som er Street Loose. Den her model det er den smalleste af de brede jeans vi har. Det der kendetegner Street Loose, det er at den er selvfølgelig loose. Den er okay bred i lårene, lidt smallere ned i foden, uden at være skinny på nogen måder. Men den her, det er, hvis du ikke ønsker, at det skal være alt for bred, eller du skal til at starte med at gå i de brede jeans. Modellen kan snøres ind i livet, og den er lavet i en rigtig cowboy denim kvalitet. Så det vil sige, at der er ikke så meget stretch i. Den fås i flere forskellige farver. Her der står jeg med den næste model, som er Fraser. Fraser det er en af vores allerbedst solgte modeller. Den er en tand bredere end Street Loose, og den er også bredere ned i foden. Den her model, den er, hvis du ønsker et godt bredt look, men heller ikke ønsker, at det skal være alt for street. Fraser er lavet i flere forskellige farver, og kan ligesom Street Loose også strammes ind op i livet. Kvaliteten på den er også en rigtig denim kvalitet, så det vil sige, at der er ikke stretch i den. Den næste model, jeg står med, det er Hammond. Hammond er en tand bredere end Fraser, både i lår og ned i bunden. Her der er vi oppe at være oppe i en forholdsvis loose jeans. Hammond har en rigtig god pasform. Man ser, at den går lige ned, det vil sige, at du får ikke sådan en brede lår i den, samtidig med at du stadig får et baggy look. Den fås også i mange flere forskellige varianter, Hammond. Og det er også en af vores bedst solgte jeans. Og den kan også strammes ind op i livet, ligesom de andre. Her der har vi så den bredeste af de brede. Det er Giant-modellen. Som I kan se, så Giant den er noget bredere i lårene end Hammond. Giant får så også i flere forskellige varianter. Her der står vi med Mid Blue, som er den bedst solgte Giant farve. Det er også en rigtig jean. Det vil også sige, at den er der ikke noget stretch i. Og den kan strammes ind her i livet. Den her, det er hvis du ønsker, skal være rigtig baggy. Så kommer vi igennem de forskellige jeansmodeller, og jeg håber, du er lidt klogere på, hvilken model, der vil passe til din søn. Fordi som sagt, det er altid et godt udgangspunkt at starte med Fraser eller Hammond, lige midt imellem. Så kan du vurdere, om din søn ønsker, at det skal være knap så bredt, eller ønsker, at det skal være meget bredere, og så kan man hoppe over en Giant. De jeans, som jeg fik sagt, hvor det er en normal jeans, hvor der ikke er stretch i, vores erfaring det er, at selvfølgelig skal de ikke være trælser på, men hvis de sidder en lille smule til op i livet, så giver de sig, når du har gået i dem. Og hvis de er lidt for store, så kan du stramme dem ind op i livet. Vi synes godt, at bukserne må være lidt til den lange side, så der er lidt længde på, så de ligger oven på skoene. Men det er alt som smag og behag. Tak fordi I kiggede med.